Må jeg sige, hvad level er du i mining? 23. Så kom i 25. Hvad? Så gå i level 25 dog. Okay, Fordi ved du, at du kan i level 25? det ved jeg godt. Men her, der er noget glas til, eller sådan sand til dig. Så skal jeg skal lige æde. Så gå over og skaffe noget. Eller gå over og gå i level. Okay, hvorfor vil du have glas? Lav det nu bare. Det er en overraskelse. Du ved godt, at for at lave en glas bruger jeg 2 sand, ikke? Jo, det er derfor. Jo, ved jeg Ja, godt. jeg har 10 glas. Bare kom og drop det til mig. Okay. Ej, jeg samler lige mit sten op fra jorden. Sten, sten, sten. Sten. Jeg håber for dig, altså det er det her du kan mine, som der vil, så vidt jeg ved, ser ud til at være kul. Ja, fordi jeg har godt set, der er noget, man kan lave ud af kul. Ja, nemlig. Og jeg tænker på, at så kan vi lave steel, og det er lidt, Bedre. ja, kan du da godt sige. Stål. Nå, Okay, you got Ja. humiliated. shit, scheisse for helvede. Hvad nu? Det er bare så meget, jeg skal bruge. Jeg skal være helt op i level 25 for at kan lave noget ud af stål. Ser det ud til. I smitting? Ja. Vi har jo lige fundet ud af, at det godt kan gå stærkt at gå leve i det. Ja, men stadigvæk. Okay, nu må se, jeg mangler noget. Jeg mangler. Har du noget oakwood? Ja. Hvorfor? Det har jeg Hvad vil også. Du har... Okay, vent. Giv mig noget oakwood. Må jeg gerne her er lige det. samle det her fucking træ op først. Du skal fucking ikke tage med træ. Sådan der. Okay, Jeg venter her. Oakwood. 18 stykker. Ja, det er fint. Der. Bare lige læg det. Kommer her. Det er om bagved det der. Over ved det der træ, jeg slå ned for. Okay. Farming. Level 18 bare for at plante den her. Okay, hvad så med den? Level 21. Jeg planter lige wheat. Sådan der. Jeg har lige plantet 2 wheat. Du må ikke komme ud, Gay. Jeg laver en overraskelse til dig. Du må ikke komme ud. Nej, Kay. Du skulle ikke komme ud. Jeg laver et Du må skill. ikke se det. Kan din fucking retard? Og det er bare et skilt, du vil lave. Ja. Yeah. 2 sekunder. Det, du skal ikke skrive på det. Jeg sværger, du ikke skal. Ja, jeg skal nok skrive på det. Nej, men her. Her er smeden, bare I ved det. Ja, jeg bruger så ikke dig. Jeg smider selv, hvis jeg får noget, jeg skal smide. Fordi jeg skal op i level i alt det her lort. Og jeg skal have noget drik. Hvordan? Mit fucking wood være. Sådan der. Det var bedre. Weekend der. Du er ikke ved at skrive på det, vel, Kay? Nej. Okay. Det kan du heller ikke, vel, når jeg er ved at skrive. Det kunne jo bare godt. Du skal ikke skrive noget. Det er slet ikke gjort. For helvede, Kay. Jeg kan se, du har skrevet noget. Okay, hvor meget wood har jeg?
Nu bliver jeg nødt til at ændre på det, fordi du skrev for helvede, Kage. Ej. Klopkage. Nej, det skal vi fandme ikke kalde os. Jeg er også ved at ændre det. Godt. Gider du godt lade være Og med? vi skal ikke hedde Tomse Lomse. Kom nu. Nej, det gider jeg ikke. Okay, hvad så? Så kommer i level 25 mining om vejen og kul. Okay, må den så godt hedde Tom Salomse? Hvis jeg gør det? Yeah. Okay, så skal... Og du skal også bare lige vide. Du Nej, skal være i level... nej, hey, jeg kan spørge min YouTuber om, hvad vi skal hedde. Nej, det skal du ikke. Jo. Nå. Sådan. Nej, hvad siger når du er... Hvad, er du allerede i level 25? Nå, nej. Jeg var bare færdig med at skrive på det. Ja, okay. Og hvis du ikke er i level 25 og har 30 stykker kul inden klokken den er 4, så ja. Der er 4 minutter. 2 og 3 minutter. Der er 3 minutter, og der er rimelig meget XP til det. Der mangler jeg lige over 2000 XP, ikke? Det tager sådan lidt tid. Men jeg kan nok godt måske nå at komme i 24 til på den tid. Men så kan du komme over og samle alt det jeg miner op. Så tager jeg det bare. Så kan Ben, du komme over og samle det op, eller du kan. Jeg er ved at sætte torches rundt omkring. Jeg håber for din egen skyld. Du håber for din egen skyld, hvad? At du når det, Boise. Så kom over og samle mine materialer op. Ja. Hvem sagde, jeg ikke vil gøre det? Nå, hvad level er du så i? Indtil videre er stadig level 23. Næsten level 24. Jeg lovede dig også bare, at jeg ville være level 24. Og jeg skal nok holde mit løfte om at være level 24. Jeg ved godt, jeg sagde, at du skulle, du skulle have 30 stykker kul, ikke? Nej! Jeg mangler 5 XP for at være level 24. Og det kan ikke rase sådan ud. Ja. Og du ved godt, jeg sagde 25, før den må blive kaldt det. Ja, men det kan man ikke nå på 4 minutter. Man kan ikke nå 2 levels så hurtigt, når man er så højt level som jeg er. How can you tell? Du må godt komme over til materialerne herovre også, hvis du har lyst. Det er jo ligesom pointen i det, at du ikke fik lov til at få klubben til at hedde samtidig. Lol, jeg talte mens jeg sov. Jeg faldt i søvn. Så når du det overhovedet ikke. Jeg talte mens jeg sov. Ah, well, beautiful. Nå. Jeg mangler 600